Kernespillet er et spil, der henvender sig til lederne, fordi det er lederne, der skal bruge den til at få faciliteret nogle gode processer sammen med medarbejderne. For at få sat fokus på, at den enkelte medarbejder har en central rolle i at få kerneopgaven til at lykkes. Hvad er en god service, eller hvordan kan vi gøre tingene endnu bedre, eller er vi gode nok til at kommunikere internt med os selv? Så på den måde så iscenesætter kernespillet rigtig mange temaer, som har betydning for, hvordan kerneopgaven bliver løst. Så ender man ud med at få lavet en handleplan på baggrund af den diskussion, man har lavet. Så kernespillet er ikke bare en god diskussion, det er også en sjov diskussion, men det er i høj grad noget, der flytter noget efterfølgende. En medarbejder sagde engang, at hun havde dog aldrig troet, at noget så kedeligt kunne være så spændende at diskutere. Hun sagde jo, at hun gerne ville spille det igen om et halvt år. Og det synes jeg næsten er den bedste anbefaling.